En ret linje, der ikke er parallel med y-aksen, har forskriften y er lige med ax plus b, hvor det er, at a er halvlengskoefficienten, og b er skæringen på y-aksen. Vi vælger, for at kunne bevise, at det her er sandt, at lave en helt tilfældig lineær funktion. Og den bliver nødt til at være tilfældig, for at vi kan bevise, at den her sætning gælder for alle lineære funktioner. Vi starter med at skrive vores lille b på, da det er vores skæring på y-aksen. Og for at sige, at hvis vi havde et tilfældigt punkt på den her linje her, at vi havde et punkt her, så ville vi kalde x y. For at kunne sige det, bliver vi nødt til at lave et punkt hernede, der hedder x, og et punkt, der hedder y. Nu tegner vi så en streg fra b over til den anden linje, og nu har vi så fået lavet en retvinklet trekant. Den trekant kan vi så kalde for eksempel a, b, c, og have lavet et punkt hernede, der hedder d. Nu har vi så fået lavet en retvinklet trekant, så laver vi en mindre retvinklet trekant indeni. Og den her retvinklede trekant er lige dannet med vores anden trekant. Det vil sige, at de har lige store vinkler, og at deres sider vil være de samme, hvis det er, man forstår det nok. Og når vi så valgt at tegne to linjer her, så vælger vi så at bare få gøre med enkelt tegne dem herovre for sig selv. Og vi kalder den her side her for a, og den her for 1, da vi siger, at den her a, den ikke sådan har noget navn, og den her er 1, da den er længden fra 0 over til vores punkt 1. Vi har så at kalde den her side for BC, da den går fra B-punktet til C-punktet. Og vi kalder så den her for x, da den går fra vores x-punkt, eller fra 0 til vores x-punkt. Og vi kan så sige, da de er ligedannet, at sige b, c divideret med x er det samme som at sige a divideret med 1. Og da a divideret med 1 bare er det samme som at sige a, kan vi slette vores 1. Vi vælger så at sige, at man kan gange med x på den ene side, eller på den her side her, og gange med x herover. Og fordi vi så de to x'er her går ud med hinanden, bliver vores ligning, eller kan vores ligning, som vi skrev før, komme til at hedde BC er lige med AX, eller A gange med x. Og da vi ved, at y, eller længden y her, er det samme som at sige BC plus linjen BD, at de to er lige store, kan vi også sige, at y er lige med BC plus B, da den her, som hedder BD, har samme størrelse som vores punkt herover, eller vores linje B herover. Og da vi ved, eller da vi lige har fundet ud af heroppe, at BC er det samme som at sige A gange X, kan vi så skrive A gange X plus vores B her. Og derved har vi så bevist, at sætningen y er lige med